En hyldest til de mange ildsjæle, der kæmpede for at redde slotsruinen. Gladsaxe Kommunes skønneste naturområde findes ved Bagsvær Sø, med slotsruinen som centrum i Aldershvile Slotspark. Ingen kunne vel forestille sig en slotspark uden slot eller ruinerne efter slottet. Aldershvile fik ny eje i 1900, da enken Angelica Görtz rykkede ind på slottet. Hun købte det for den formue på 7 millioner kroner, hun arvede i 1907 efter sin anden ægtemand. Angelica blev født Pieri i København den 14. december 1870. Og nu var hun enke efter den rige englænder Adam Görtz med bopæl på Manor House i London og ejer af diamantminer i Sydafrika. Angelica havde nu sit slot, men ønskede sig endnu mere. En titel og den nitakkede grevekrone. Angelica kom i tanke om den fallerede rigsgreve Sponik, der var far til hendes datter Stella. Hun kontaktede rigsgreven, og de blev gift i 1901 i Søllerød Kirke. Grevinden havde brugt 1 million kroner til at udsmykke slottet. Men hvad betyder penge? Grevinden af Bagsvær var Gladsaxe Kommunes rigeste borger og en af Europas mest velhavende kvinder. Aldershvile Slot blev indrettet med eget elektricitetsværk og eksklusive møbler. Væggene blev dekoreret med kostbare kunst, blandt andet et maleri af Rembrandt fra Manor House i London. Aldershvile Slot brændte tidligt om morgenen den 11. juni 1909. Intet kunne reddes, kun ruinerne var tilbage. Portnerboligen var det første, man mødte ved indgangen til Aldershvile Slotspark. Portner- og gartnerboligen blev reddet og er i dag bevaret, som de stod i 1909. Grevinden flyttede ind i portnerboligen og fortsatte med at afholde fine fester med ruinen som baggrund. Formuen forsvandt efter et par år, og det samme gjorde hendes femte ægtemand, adelsmanden og rytteren Edward Evans fra Skotland, men han fik et anseligt beløb med sig. Gladsaxe Kommune købte Aldershvile med slotsruin og park i 1927. Erik Lyngsø, du er jo en af de gamle drenge herude for Bagsvær. Du har boet over på noget, der hedder Helmsvej 12, som ligger ikke ret langt herfra. Du må være en af dem, der har haft glæde af ruinen som barn, når du var på gå og lege herude. Kan du huske noget om, hvordan ruinen så ud? Ja, jeg kan i hvert fald huske, at det var en ruin. Og det gjorde jo, at den var ekstremt sjov at lege i. Vi flyttede herud i 52, og der kunne jeg ikke gå selv næsten. Så det er jo først derfor begyndt til 60'erne, hvor vi har brugt den som legeplads, og hvor vi skulle lege røver og soldater og kunne gemme os i ruinerne der. Og så det har været et fantastisk legeområde, Aldershvile Slotspark. Ja, kan du huske, at der lå en stor bygning herovre? En stor hvid bygning? Det kan jeg godt huske, ja. Tænkte du nogensinde over, hvad det var for en bygning, der lå derovre? Aldrig nogensinde. Det er kun ruinen, som vi har lejet i. Ja. Vi kom aldrig over i den hvide bygning. Nej, den hvide bygning, det er faktisk en af kommunens første elektricitetsværker. Okay. Tak for det. Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til denne festlige lejlighed. Dejligt at se så mange mennesker. Poul Hansen, som er formand, eller som man kan se i Miljøforeningen, og tidligere formand for Håndværkerforeningen. Han kom på vores generalforsamling sidste år og sagde, at nu er det på tide at mindes nogle af de gamle ildsjæle, vi har haft i kommunen, som har prøvet at bevare nogle af fortidens ting. Og en af de største kampe, det var bevarelse af Aldershvile Slotsruin. Det er nogle ildsjæle, som har kæmpet en brav kamp
Og hvis kampen lykkedes til sidst, det er jo det bedste af det hele. Og det er derfor, vi står hernede i dag ved ruinen og skal afsløre om et øjeblik en mindetavle dernede. Og jeg skulle sige tak til alle, jeg havde mødt frem. Og efterkommer af ildsjælene. Og dem, der kan huske kampen stadigvæk, selvom det er mange år siden. Og så vil jeg give ord til Katrine Skov fra byrådet. Kære alle sammen, jeg synes jo, det er en helt særlig dag i dag. I hvert fald for mig, og jeg er sikker på, at det også er det for mange af andre. Så det er i hvert fald en stor glæde for mig, at Gladsaxe Miljøforening og Gladsaxe Lokalhistorisk Forening og Gladsaxe Internationale Venskabsforening har inviteret mig til at afsløre mindesmærket over to så dedikerede lokale ildsjæle som afdøde Ibs Bang Olsen og Arne Hermann. Uden deres ihærdige og utrættelige indsats havde vi ikke haft muligheden for at glæde os over den her fine slotsruin i den smukke Allersvitte Slotspark. Og måske var alle historierne og de personer, som knytter sig til ruinen, gået i glemmebogen. Arne Hermann og Ibs Bang Olsen har på hver deres måde haft stor betydning for Gladsaxe, og ikke mindst for det her område. Og det var jo Ibs Bang Olsen, som tog initiativ til komiteen til Allersvilles bevarelse, da han hørte rygterne om, at ruinen skulle rives ned og erstattes af et stort kongreshotel. Men heldigvis så startede komiteen en underskriftsindsamling, og på blot et par uger så samlede man 3.318 navne på den her liste. Og det var jo før internettets tid, skal jeg lige hilse at sige. Så det synes jeg, der er ret godt gået, at man fik så mange underskrifter. Over de næste år, så gik det frem og tilbage med slotruinens skæbne. Der var jo et overvejende stort ønske i kommunalbestyrelsen om at rive ruinen ned. Men det var svært at sidde komiteens stemmer overhørig. Og vendepunktet, det kom så, da komiteen søgte hjælp udefra hos de daværende kulturminister Kresten Helve Petersen og Niels Mathiasen og Rigsarkivaren P.V. Glo. Og så endte det jo med, at ruinen blev fredet. Men alligevel var kampen jo ikke slut her, fordi man manglede penge til renoveringen af slotsruinen. Den kunne ikke stå og forfalde, og den var også efterhånden blevet farlig og give sig rundt om. Så man skulle finde nogle penge til at renovere den. Og kommunen ville ikke give penge til det. Det er i hvert fald sådan, jeg har fået det fortalt. Så hvis det ikke havde været for statslige tilskud og foreningen Allersvilles Venners indsamling af private donationer, og ikke mindst salg af Ibs Bang Olsen og hans hustrus Nulle Øjgaards tegninger, så er det ikke til at helt at vide, hvordan projektet var endt. Arne Hermann fortsatte jo som bekendt arbejdet i Gladsaxe Miljøforening og har om nogen stået som en kyndig og ihærdig formidler af Allersvilles slotsruin og andre fortidsminder. Det er jo sådan, at sidste år der genindvidede vi den lille gravsten derovre, som står herovre. Og det var også mig, der holdt talen dengang på engelsk, fordi vi havde nogle venskabsbyer på besøg. Og det var Arne, der havde sat mig ind i hele historien om grevinden af Bagsværs historie og hvordan hendes liv havde formet sig. Så med disse ord, så vil jeg gerne sige tak, tusind tak faktisk, til Gladsaxe Miljøforening, Gladsaxe Lokalhistoriske Forening og Gladsaxe Internationale Venskabsforening for det her flotte initiativ med et mindesmærke over Ibs Bang Olsen Arne Hermann. Og jeg tænker, at det kunne ikke have været placeret bedre end her midt i det område, som de begge holdt af og kæmpede for. Er det nu? Jeg er ikke blevet instrueret i, hvad jeg skal gøre, så det er så bare godt. Lad lige pille lidt. Så. Tak, Katrine, for de pæne ord. Og jeg vil nu give ord til Lars Abel, formand for Gladsaxe Internationale Venskabsforening. Ja, tak. Jeg er jo medindbyder på vegne af Venskabsforeningen til at komme her, men jeg er også nok nødt til at gå til bekendelse og sige, at jeg som politiker
er vendt tilbage til gerningsstedet. På den måde forstår vi måske kun nogle få, der husker det, men Arne skulle nok have husket os på det. Det var således, at Gladsaxe kommunalbestyrelse i slutningen af 60'erne med et flertal besluttede, at man ikke ville bevilge penge til at renovere denne ruin. Og da jeg i 1970 bliver valgt til Gladsaxe kommunalbestyrelse, tilhørte også det flertal på 17 ud af 25 medlemmer, som stemte imod, at der skulle bruges penge på at bevare ruinen. På den anden side vil jeg også nok sige, at efterhånden som man bliver ældre, så synes man jo, at ruiner alligevel nok skal bevares. Men jeg må sige, at i de år, jeg var ikke den, der gik ind for det der meget store, flotte hotel. Mit forslag gik i al beskedenhed ud på, at der skulle være sådan et amfiteater på stedet, hvor man kunne sidde omkring, og der kunne være optræden dernede. Det var sådan et meget aktivt sted. Så jeg må sige, at jeg har fulgt kampen, som vi i dag markerer ildsjælene. Den kamp, som de påtog sig, den har jeg fulgt meget tæt på. Tove har også været en del af den periode der som aktiv politiker. Men jeg vil gerne sige også, at det med ildsjæle er jo en meget vigtig ting i vores samfund. Og hvis jeg tager foreningshatten på, så vil jeg også sige, at det er meget vigtigt, at vi i alle de forskellige foreningssammenhænge, vi er nogle mennesker, der har et engagement, men også tør tage et ansvar og også tør give udtryk for vores synspunkter. Og det var jo det, Arne også i Spang Olsen gjorde, også andre i hele perioden har gjort. Tag initiativ til at gøre nogle ting, for uden ildsjælene, så skete der ikke ret meget i vores samfund. Og jeg må sige, at den så ikke videre køn ud dengang. Det var virkelig, jeg vil sige, altså det her, det er jo et mesterværk. Det er jo helt fantastisk. Det er måske sådan lidt støttet hister her, men dengang var det en meget, meget, meget mere faldefærdig ruin, og der lå mange andre bygninger her. Det var ikke noget kønt syn dengang, og det var livsfarligt at færdes her, selvom det måske var et spændende sted for mange af børnene. Det er en helt fantastisk plet, vi har her. Det er et af de flotteste og dejligste steder i Gladsaxe. Så med disse ord vil jeg gerne sige tak til ildsjælen en gang til, og tak til jer, fordi I er kommet og ville være med i dag. Håber, vi får nogle hyggelige timer sammen. Tak. Tak for ordene, Lars. Så vil jeg gerne give ord til tidligere borgmester Tove Schmidt. Ja, det bliver ikke mange ord, fordi der er jo sagt næsten, kan siges i denne sammenhæng, om det historiske osv. Der er en person, som jeg måske synes, vi også skulle nævne, var Birgit Fjelde. Hun var medlem af kommunalbestyrelsen, det yngste medlem, og det var hende, der startede den store underskriftindsamling, som også er omtalt her i det lille tidsskrift, og startede på den måde, man kan sige, en lille borgerbevægelse, der stod bagved de bestræbelser, der var. Men jeg husker, jeg hørte jo så til det i starten mindretal, som i kommunalbestyrelsen, som gerne ville bevare ruinen, i øvrigt sammen med Erhard Jacobsen. Og det var jo en helt fantastisk situation, at Erhard, selveste Erhard den Store, at han havde et flertal imod sig. Er det nogensinde sket før eller siden? Jeg tvivler på det, og jeg undrer mig over, at han ikke i den situation havde den sædvanlige gennemslagskraft. Men det endte jo altså med, at hvis jeg så må sige det, at på den måde, at ja, fornuften sejrede. Nej, det var ikke fornuft. Det var følelsen af, hvad der var rigtigt, som sejrede til sidst. Og vi havde mange gode små sammenkomster blandt de mennesker, der gerne ville bevare. Og det er jo sådan noget, man gemmer i sit hjerte. Det er ikke så længe siden, at jeg var sammen med Ibs Vang Olsens kone. Hun havde en udstilling, og der bliver jeg altid inviteret. Der er stadig bånd, der går tilbage til fortiden. Og der mindes vi jo altså også den her, det samarbejde, vi havde her. Ja, jeg synes, at det er rigtig fint, at de mennesker, der har bidraget til, at vi kan stå her i dag og være glade for vores ruin, at de får en mindetavle, og jeg vil sige tak til jer, der gik ind for at få det her gennemført og
har sørget for, at vi kunne samles og nyde situationen her i dag. Tak. Jeg vil sige tak til Tove for de pæne ord, og så vil jeg give ord til Arne Hammer Junior. Jeg vil bare slutte med at sige tusind tak til alle, der har fået det her op at stå. Og så vil jeg da gerne komme med et lille flashback, fordi at jeg kan tydeligt huske den gang, da jeg var en stor dreng, og Isbrang Olsen kom på besøg hos os, og de sad og drøftede den her situation, hvordan de nu skulle greje den. Det var meget hyggeligt, og altid hyggeligt, når Isbrang Olsen var der, og far og ham, de havde det rigtig godt. De havde en god kemi sammen, kan jeg tydeligt huske, når de snakkede, og pærebrændevinen kom frem på sofabordet sammen med kaffen, og jeg nød det her selskab rigtig meget, det gjorde jeg faktisk. Så kan jeg også huske med Allers Ville, jeg var sådan en stor dreng, man var lidt træt af ens far jo altid, alle mulige politikere ringede i tide og utide, og så var det Lars Abel, der kom, og det var jo også hyggelig altid. Men alligevel men jeg var ikke mere træt af alt det der, end at jeg blev grebet af historien, og jeg faktisk i enten 8. eller 9. klasse skrev jeg et projekt omkring Allers Ville-ruinen og grevindens farverige historie. Så jeg der tænkte alle det. Nå, nu min lærer der. Nå, du slægter alligevel din far på. Ja, sådan lidt måske, men alligevel. Men rigtig mange tak, fordi der er så mange, der er mødt frem. Jeg kommer jo, har jeg boet i Grønland det meste af mit liv, men kommer fra Jylland nu for at være med til det her. Tak for invitationen, og tak fordi I bakker op omkring det her. Og det er helt fantastisk, synes jeg, at nu kan vi se far og Isbrang Olsen stå her og på deres plads i disse omgivelser med den ruin, de har gjort så meget for at bevare. Tusind tak. Tak for de pæne ord. Så Paul, så du godt komme frem. Ja, kære sande venner. I dag er et stort ønske blevet opfyldt, i hvert fald for mit eget vedkommende. Jeg har altid syntes, at da Miljøforeningen blev nedlagt for 6 år siden, at der fortjente Arne Hermann et eftermæle. Jeg havde håbet, at han havde nået at kunne se dette eftermæle, men sådan skulle det altså ikke være. Jeg vil benytte lejligheden her til at sige tak til Jørgen Olsen, som har banet vej til, at netop dette relief er blevet opsat her i solen. Tusind tak, Jørgen, for din venlighed. Jeg har kun tilbage at sige, at Gladsaxe Miljøforening blev jo lukket ned for 6 år siden, og vi fortsætter nu en enkelt gang med at uddele et legat. Hermed så vil jeg slutte med at sige, jeg lukker og slukker, og for Arne Hermann, jeg bukker.